Først slettede Facebook den radikale højrefløjsaktivist Tommy Robinsons profil. Så begyndte Facebook at slette opslag, der støttede Tommy Robinson. Og nu er Facebook så begyndt at slette opslag, der bare nævner Tommy Robinsons navn. Er det en måde at håndtere vores fælles samtale på? Jeg spørger Facebooks nordiske kommunikationschef Peter Mønster om et øjeblik. Facebook have removed me. I had 1.2 million. I was the most interacted with political Facebook page in Britain. I had a reach and an interaction that politicians could only dream of. If I went live, I'd have 20,000 people watching me instantly. That would then spread to millions by the next day. Når den radikale højrefløjsaktivist Tommy Robinson talte dunder om indvandring og islam, nåede hans budskaber engang bredt ud på Facebook. Det gør de ikke længere. I februar blev Tommy Robinson nemlig smidt af Facebook, og hans side blev lukket. Og ikke nok med det, på det seneste har bandlysningen fået andre konsekvenser. På det seneste har en masse danske Facebook-brugere nemlig oplevet, at opslag er blevet fjernet, tilsyneladende alene fordi de omtaler Tommy Robinson. Og det har vakt hård kritik. Bliver vores ytringsfrihed reelt ødelagt, og hvorfor reagerer magthaverne ikke, spørger for eksempel Nye Borgerliges Lars Boje Mathiesen på sin blog i Jyllandsposten. Tilsvarende spørger jurist og SF'er Leif Donbæk i Ekstrabladet, om vi kan leve med, at det er en privat amerikansk virksomhed, der egenhændigt dikterer, hvorledes vi skal have en offentlig debat. Samtidig med, at han, vel at mærke, kalder Robinson en kæmpe idiot. Efter at have delt sin klumme på Facebook, er Donbæk i øvrigt netop blevet udelukket fra at lave opslag og kommentere på Facebook de næste 24 timer. Og på sin hjemmeside skriver Trykkefrihedsselskabet i dag, at selskabet er blevet truet med at få fjernet sin Facebook-side, og her til aften meddeler de så, at de er blevet blokeret fra at poste på den. Desuden skriver formand Aya Fogh, at hun selv er blevet blokeret i 30 dage på grund af omtale af Tommy Robinson. Ifølge Aya Fogh kommer forbuddet ikke fra Facebook selv, men, citat, fra stærke politiske kræfter, der mere eller mindre direkte lægger pres på de sociale medier, citat slut. Den forklaring ligner Tommy Robinsons egen. That's why I said it's good to be seen, because I've been completely unpersoned from all social media, even Snapchat, Instagram, and the maddest thing is, I've done nothing wrong. They run with these lies. They keep saying that I promoted violence against Muslims. Show me where. Show me one screenshot that I done that. Peter Mønster, nordisk kommunikationschef for Facebook. Ham vi lige så her, Tommy Robinson. Er han så farlig, at alene det at nævne hans navn gør verden til et farligt sted? Altså problemet er ikke i udgangspunktet, at man nævner hans navn. Problemet er, at han er faldet i en kategori af det, vi vurderer er hadprædikanter. Altså folk, som primært bruger deres position i det offentlige rum til at organisere had eller til at opildne til vold mod en minoritet. Og det tillader vi ikke. Vi tillader ikke, at man deler hate speech, racistiske angreb, men vi tillader faktisk heller ikke, at folk, som har det som en væsentlig del af deres offentlige arbejde, offentlige profil, og opfordrer folk til noget lignende. Så det er en hård sanktion. Det er en hård sanktion mod ham. Ham har I udelukket, men det der jo så sker nu, det er, at også folk, der omtaler Tommy Robinson, får fjernet deres opslag, bliver blokeret eller bliver truet med at blive pillet helt af Facebook. Hvordan hænger det sammen? Altså vores regler forbyder ikke, at man omtaler Tommy Robinson. Man må godt skrive, at ham kan man ikke lide, eller at ham synes man er en idiot, som det blev nævnt her i introen. Og som er blevet pillet af? Ja. Og det er så et andet spørgsmål. Men i udgangspunktet, der er det, man ikke må ifølge vores regler, det er at støtte eller hylde, eller på anden måde sådan give en repræsentation til de her hadprædikanter. Hvad betyder det at give en repræsentation? Jamen det betyder, at hvis vi har en politik, som betyder, at en mand som Tommy Robinson ikke må have en profil, og han heller ikke må have en side, så går det selvfølgelig heller ikke, at han har en følgerskare, som kan være på Facebook og sige, jeg har talt med Tommy Robinson i dag. Han bad mig om at sige til jer alle sammen, at sådan og sådan og sådan. Okay. Så det har vi også en politik imod. Jeg vil godt lige holde fast i det, du sagde var et andet spørgsmål. Jeg vil godt lige vise dig et opslag, som min redaktør lavede tidligere i dag. Han skrev på Facebook, i aften skal vi i Deadline lave noget om Tommy Robinson. Hvad er den bedste artikel om Tommy Robinson, vi skal læse på redaktionen? Der gik 9 minutter, så blev det opslag
fjernet. Er det fremmende for sådan forståelsen af et fænomen som Tommy Robinson og muligheden for at tale om den tænkning, han repræsenterer, at sådan et opslag bliver fjernet? Nej, altså det synes jeg godt, man kan undre sig over, hvorfor det er blevet fjernet. Det er klart, at når vi har tale om en platform med 2,3 milliarder mennesker, som alle sammen deler mange ting hver eneste dag, så er der en meget stor opgave i at sørge for, at vi får ikke bare håndhævet vores regler, men at vi også får håndhævet dem korrekt. Vi gør os meget umage for at være så dygtige som muligt og så præcise som muligt, men nogle gange begår vi fejl. Og med så meget indhold, så betyder selv en meget lille fejlmargen faktisk rigtig mange, sådan en meget højt antal af fejl. Men det ligner en systematik her. Ja. Altså, jeg nævnte et par eksempler før, som også er omtale eller kritisk dækning af ham. Det ligner jo ikke bare smutter, det ligner jo, at al omtale af Tommy Robinson systematisk bliver pillet ned. Altså det bør det ikke, ifølge vores regler. Altså det burde ikke være sådan, så hvis man problematiserede en person af den her type, at det så blev taget ned. En af de ting, vi har gjort for at sikre imod, at fejlene bliver for omfattende, det er jo at indføre den her mulighed for, at man kan appellere vores beslutninger. Og det er klart, at det er jo noget, vi holder øje med. Så hvis der er en politik, hvor vi kan se, at her er der en meget højt antal af appeller, og når vi så er inde og kigge på de her afgørelser igen, at vi kan se, at der er et meget højt antal af fejl, jamen så har vi jo et arbejde at gøre med for eksempel at få præciseret politikken, eller gjort det klare for vores medarbejdere, hvad er det egentlig, der er over stregen, og hvad er det, der er indenfor. Så når du ser det her, tænker du så, at der sker en fejl lige i øjeblikket, hvor I går for vidt? Altså det kan jeg ikke afgøre. Altså det er ikke min rolle at sidde og træffe de der meget detaljerede og nuancerede afgørelser på vores platform. Okay. Hvad er det, hvis vi lige går tilbage til Tommy Robinson? Du sagde det selv, det er drastiske metoder, I udsætter ham for. Er det, at I har været udsat for et politisk pres fra andre, som han siger, som Trykfrihedsselskabet siger, til at slå ned på ham? Eller hvorfor i alverden gribe til noget så drastisk som at fjerne en hel person, og ikke bare de problematiske opslag? Ja, altså der er ikke tale om et politisk pres, der handler om Tommy Robinson. Men man skal jo have levet under en meget stor sten de sidste par år, for ikke at have set, at vi har haft nogle udfordrende år. Vi har haft nogle år, hvor der har været meget fokus på, at på en række områder, der har vi simpelthen ikke taget tilstrækkeligt ansvar for ikke bare teknologien som teknologi, men for den anvendelse, som folk har af teknologien. Og det har været et efterslæb. Og hvad er det for eksempel? Jamen altså, der har været problemer med, eller udfordringer med misinformation i forbindelse med politiske valg, som er noget, vi har set ind over for. Men det her, synes jeg, er et andet eksempel på, at vi måske tidligere har set os selv som nogle varetagere af en teknologisk platform, som man så kunne bruge til, hvad man ville, og så længe platformen fungerede, så kunne vi ligesom gå hjem og være glade, ikke? Hvor det er jo en anden af de erkendelser, der er kommet, det er, at det ikke er nok. Altså, vi er nødt til at have et bredere syn på vores ansvar for platformen, som også handler om, hvad er det, folk bruger den til. Og når det så er sagt, så begynder de der sådan, de vanskelige, kompromisfyldte overvejelser jo så at trænge sig på, fordi hvis vi starter med et princip, og det er der alle vores regler starter, det er det, der er hele ideen i platformen, det er, at vi giver folk mulighed for at sige, hvad de tænker, uden at spørge om lov først, og uanset hvilket politisk ståsted de har. Og det er der, vi starter. Men så har vi så også et ansvar for at sørge for, at platformen er sikker og tryg, og det miljø, der er, ikke forfølger minoriteter, og især ikke sådan er årsag til, at de bliver overfaldet, når de går på gaden. Og der er en konflikt, og det kommer man ikke udenom. Og er det det, I mener, at Tommy Robinson har været? Ja, altså Tommy Robinson er efter vores bedste vurdering i kategorien hadprædikant. Altså han er på, vi betragter ham på den måde som en person på linje med Ratko Mladic. Altså folk, som er en dømt krigsforbryder, så han er faktisk dømt for folkedrab. Det er Tommy Robinson vel trods alt ikke? Nej, og det er jo ikke fordi, at alting så er ens, men personer, som med deres offentlige personer eller deres sådan handlinger, er en del af en organisering af had mod minoriteter og opildning til vold. Og ifølge Guardian skyldes det blandt andet, at Tommy Robinson har opfordret på Facebook til at halshugge muslimer. Han siger selv, at han ikke har gjort noget. Hvor kan jeg som journalist tjekke, at I har dokumentation for jeres anklage mod Tommy Robinson?
Ja, altså der er ikke sådan et opslag, som så er det var. Altså det her, som sagt, er et drastisk skridt, og det er selvfølgelig en afgørelse, vi træffer på baggrund af en masse forskellige signaler. Altså hvad laver folk, når de ikke er på Facebook? Hvad laver de alle mulige andre steder? Hvad er det for nogle demonstrationer, de er med til at organisere, og hvem er i øvrigt nøglepersoner i det miljø? Og hvad er det, de står for? Så det er en nuanceret, sådan seriøs vurdering, som bliver foretaget på en case-by-case basis. Og hvor kan jeg som journalist tjekke dokumentationen for jeres anklager? Jamen, det kan du ikke endnu. Altså, og det er ikke, fordi jeg kan sidde her og love, at det kommer du til at kunne på et bestemt tidspunkt. Men hvis du kigger på, hvad der er sket for os de seneste par år, så er vi også blevet meget mere transparente. Vi er blevet meget mere åbne omkring både, hvordan bliver vores regler til, hvordan ser de ud, hvorfor ser de ud, som de gør. Vi har haft journalister med på de møder, hvor det bliver besluttet. Og vi er også ved at indføre nogle foranstaltninger, som kan, hvad skal man sige, sikre en bedre sådan legitimitet omkring de her beslutninger. Hvad betyder det i det her tilfælde? Fordi i det her tilfælde, der er der jo sådan, det er jo et retssikkerhedsspørgsmål i det omfang, at I nu er vores fælles infrastruktur for vores fælles offentlige samtale. Så hvor kan enten dem, der bliver dømt ude, eller også journalister, som skal stille magthavere til ansvar, hvor kan vi gå jer efter i sømmene i sådan en situation? Altså, vi er ikke platformen for den offentlige samtale. Vi er en platform, som supplerer den offentlige samtale, der har været i mange år. Men for 16 til 24-årige, for en fjerdedel af dem er I, de sociale medier i hvert fald, den eneste platform, de tilgår nyheder på. Ja, og det er et stort ansvar. Det er jo nærmest at være platformen. Og det er noget, vi tager meget alvorligt. Så hvor kan man gå jer efter i sømmene? Altså, som sagt, den her konkrete liste er ikke offentlig. Og det er en liste over dem, der er helt udelukket, som Tommy Robinson. Det er en liste over de personer, hvor vi ud over vores almindelige regler imod hate speech, faktisk heller ikke tillader folk at hylde eller støtte dem. Kan man se den liste? Nej, det kan man ikke. Hvor lang er den? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg har faktisk heller ikke set den selv. Står Hitler på den? Står Pol Pot på den? Jeg ved ikke. Det er som sagt ikke min rolle at være nede i alle detaljer omkring de her afgørelser. Hvem har bestemt, hvem der står på den liste? Det har det team, vi har, der laver vores politikker. Altså nogle af Facebooks ansatte? Ja, og det er et arbejde, de udfører i samarbejde med eksterne eksperter, når de har brug for det. Hvordan er de blevet kvalificeret til at træffe de her jo meget afgørende beslutninger? Altså, vi ansætter folk, der har en relevant baggrund. Det kan være, at de er advokater. Det kan være, at de er et eller andet, som ligesom passer ind. Men derudover, så spørgsmålet, hvordan er de blevet kvalificeret, er jo på en eller anden måde også et spejl på, hvordan har vi fået lov til at lave de her regler? Jamen, det har vi fået, fordi vi har et ansvar for den platform. Og nogen skal jo lave de regler. Og indtil vi står i en situation, hvor der er en politisk definition, og måske endda en demokratisk legitimeret, sådan politisk forankret definition på, hvad er hate speech, hvad er ulovligt indhold på internettet, der er vi nødt til at lave de regler selv. Og det gør vi så godt, som vi kan. Der findes jo definitioner på ulovligt indhold. Altså, der findes jo ulovlige opfordringer til vold, for eksempel. Ja. Men I går jo meget, meget længere end det, der er ulovligt i de her beslutninger. Der findes definitioner, ja. Der findes mange, og det er faktisk en af udfordringerne. Der findes nemlig ikke én. Du taler jo på vegne af en virksomhed, og jeg stiller dig jo spørgsmål, som man gør til en politisk og samfundsbærende institution. Og det er jo derfor, at man nogle gange kan opleve, at vi taler forbi hinanden. Men kan du godt forstå, at det er sådan, I bliver oplevet, når I bestemte aldersklasser for rigtig mange mennesker er den primære adgang til nyhedskilder? Hvis vi taler om ungdommen her, så er der en hel masse unge mennesker, som måske har vidst, at Tommy Robinson var en kendt figur, at han pegede på noget, han og andre så som problemer i et samfund, og så forsvinder han. Kan man ikke godt blive bekymret for, at denne her unge generation taber tilliden til institutioner som jer, som os, til at de møder sandheden, møder virkeligheden der, når folk på den måde kan forsvinde, uden at man forstår hvorfor? Det synes jeg er en relevant samtale at have. Jeg synes, og det synes jeg er essensen i
essensen i, hvorfor det her er nogle komplekse afvejninger, der skal foretages. Fordi man kommer ikke udenom, at vi i udgangspunktet har at gøre med en konflikt imellem hensynet til ytringsfriheden på den anden side, og så hensynet til folks sikkerhed over for det. Ikke? Og den kan man ligesom ikke pakke ind på en sådan sød, god måde. Altså det er den brutale sandhed, at det er vanskeligt at træffe de her afgørelser hver eneste gang. Og det er noget, vi føler et meget stort ansvar for at gøre ordentligt. Så den samtale, som du siger, er en relevant samtale, men som også kan være en brutal samtale. Hvordan kan vi på en eller anden måde demokratisk sikre, at vi andre også får adgang til den og bliver hørt i den, og det ikke kun er dem, der ansætter medarbejdere i Facebook, som beslutter, hvem der skal deltage i den? Altså det er noget af det, vi har diskuteret meget. Hvordan kan vi få en anden form for legitimitet bag de regler, vi har, end bare, nu var det lige os, der lavede dem, fordi nu var det lige vores platform. En af de ting, som vi faktisk har været ude og slå lidt på trommen for, det er jo, at vi får en regulering. Altså at vi faktisk er ude og bede om at blive reguleret på det her område. Altså på området om ulovligt indhold. Når ikke der findes definitioner, universelle, demokratisk forankrede definitioner på for eksempel hate speech, så er vi nødt til at lave nogen, fordi det er vores ansvar, at platformen ikke bliver brugt til de her ting, som den ikke skal bruges til. Men det er da klart, det havde været bedre, hvis der havde været en politisk proces, og der havde været en demokratisk forankring, og vi ender et sted, hvor de regler, der er, ligesom er åbenlyst legitime, fordi de kommer fra en politisk regulering, i stedet for bare et eller andet amerikansk selskab. Men er det ikke også at sætte barren så højt for jer selv, at verden aldrig vil kunne leve op til den og sige, at der skal være en global politisk enighed om, hvad vi alle sammen accepterer som hadtale, før det øvrige samfund, det politiske, demokratiske samfund, skal på en eller anden måde inddrages i at forstå baggrunden for de beslutninger, I træffer om, hvem der skal udelukkes fra vores fælles samtale? Jamen, jeg ved ikke, om det er en høj barre. Altså, det er jo der, barren sidder i dag. Altså, Facebook tilbyder jo en global offentlighed og have en global samtale. Og det vil sige, at de regler, der er jo globale. Så barren sidder, hvor den sidder. Til allersidst, Peter Mønster, Tommy Robinson, kan han nogensinde gøre noget, der gør, at han kan få lov at have en stemme på Facebook igen? Der er jo masser af eksempler på, at folk forlader de her meget voldsomme, hadefulde miljøer, og de simpelthen lægger deres liv om. Og det er klart, at vores regler er jo ikke sådan støbt i beton i en grad, hvor vi sådan dumstedet holder fast i en eller anden årgammel vurdering. Altså hvis der er overbevisende sådan dokumentation for, at det her er et lukket kapitel, så er det klart, så er det da noget, vi er nødt til at se på igen. Mange tak til dig.